Yes, den er mere. Den er 2:30 om natten. Klokken er 2:30 om natten. Jeg skal lige op og hente to saft, så tænker jeg på at lige riste en bolle. Jeg plejer at sove bedre, når jeg lige får lidt mad i maven. Hvad har du spist rigeligt? Så uploader i morgen. Men det er super godt, der kommer så mange YouTube-penge. Så lad mig bare glemme de penge. Lad de penge være på bankkontoen. Glem de penge, fordi der er en lang vinter nu. Der er 5,5 måneder til 1. april. Der er en lang vinter og inflation. Inflation betyder jo, at ens penge bliver mindre hver måned. Altså købekraften af mine penge bliver jo mindre for hver måned, der går jo. Jeg får jo ikke, jeg får jo ikke flere penge til rådighed. Min pension stiger jo ikke 1000 kroner om året og måneden jo. Altså købekraften af min faktisk pension er jo faldet allerede 1000 kroner om måneden jo. Det er meget, altså meget mere, jo 1500 nærmest jo. Så er 13.000 et eller andet udbetalt, jo. Og så købekraften falder 10% eller sådan, så er det jo 1300-1400 kroner. Altså, og det er jo ikke noget, der stopper, jo. Så en god idé at gemme de penge, jeg gemmer der, bliver jo så 10% mindre hvert år, jo. Så med de penge kommer ikke til at holde flere år, jo. Men jeg skal jo bare lige gennem vinteren her. Og frem til næste sommer. Altså gemmer 8.000. Det er jo altså 1.000 kroner hver måned til mad. Selv på Lidl vil jeg kunne købe. Det er næsten mad til, ja. Januar, februar, marts, april, maj, juni. Ja, det er jo 1.000 kroner til hver eneste måned. November, december. Januar, februar, marts, april, maj. Det er allerede 1000 kroner om måneden til mad ekstra. Selvom jeg havde få 100 kroner tilbage. Hvis jeg skal lige ordne det her. Altså, selvom jeg vil have få 100 kroner tilbage af min førtidspension, når jeg betaler regninger hjemme, så vil jeg have 1000 kroner om måneden indtil sommeren nu allerede jo. Hvis jeg kan altså gemme 8.000. Nej, jeg kan jo lige hurtigt bruge 8.000, så jeg køber et andet brugt computer til 3.000 blåvis. Køber lidt mad og sådan. Det er en god ost, det er dem, de har til 16 kroner. Ej, jeg har købt nærmest 2.500 kroner på min shop, fordi de lille har ikke fået specielt meget. Kan du se, jeg har fået jo. Jeg har jo optaget på video. Jeg har jo brudt rigtig krig ud jo. I Europa mellem NATO og Rusland.
som faktisk nærmest skal flygte og sådan noget til udlandet. Schweiz er hverken med i NATO eller EU. Jeg skal have et eller andet brød om. Lad os tage det om. Nej, lad os bare tage en den der. Det er en luksustoast her. Selvom jeg havde 30.000 kroner sparet op, ja, så ville jeg ikke have så mange penge. Det er jo kun til min regning og nærmest 2 måneder plus lidt mad, jo. De der næste 7.000 kroner ekstra, det er sådan en engangschance, jeg får nu. Til at få nogle ekstra penge til at komme igennem vinteren. Så det skal jeg så ikke ødelægge. Der kommer ikke 7.000 kroner mere ekstra til lige pludselig. Hverken i år eller næste år. Jamen, jeg kunne nærmest have 8.000 gemt i november. Så er der ikke så langt til 15.000, skal jeg køre kort, jo. Jeg vil ud til at prøve at tage et kørekort. Få en bil. Det er jo sådan et ekstra sted, man kan sove i. Eller ikke sove, man kan i hvert fald have sin telt også, og sæde der og få varme og sådan. Kom rundt, det er sådan ikke noget hjem. Det er et sted, man kan være bedre at sidde i bilen, end at sidde på gaden, jo. Jo, man
Man kan også godt sove en bil, man skal så bare man skal vende sig til at sove på en anden måde. Man skal sove få timer gang, to timer gang eller sådan. Det kan man godt vende sig til. Når man lige sover to timer gang bag bilen. Nej, da man sidder. Man sidder i førersædet og lige sover tre kvarter gang eller sådan. Så lige vågner op, men der kan også sove en halv time ad gangen. Kan sådan væk ud. Sover man en halv time ad gangen, lige vågner op og lige kigger rundt 5 minutter, så sover man en halv time igen. Det kan man godt gøre. Det skal man så bare lige vende sig til. Yes, jeg vil hoppe i sengen igen.